Kom nu, Bolle! Ej, pussy, Nikolaj! Ronny, det der, det går alt for langsomt, du taber. Ikke ned med plads. Nej! Bolle! Bolle! Ej, Bolle, er du okay? Bolle kører igen. Go, Bolle! Nikolaj! Ronny! Ronny! Kom nu, Ronny! Godt, Nikolaj! Nikolaj med dig. Yeah, Nikolaj! Er tilbage igen. Hold kæft, hvor er jeg god til at filme. Okay, ligger bare. Du vil over for dommerspil. For godt. 8 9. Og så... 9,5. Og så... Løb bare. Kom så, løb! Løb! Ronny, forstår, Ronny! Ej, Ronny! Ronny, det er den her vej mod mig. Jo, vi går nu. Ronny, er du klar? Er du fresh? Ja, okay. Vil du overtage, eller hvad? Ja, jeg skal filme dig så. Jeg løber ind i. Au. Slog du dig? Jeg løber ikke ind i